Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til part 2 af min Q&A med min lillebror. Jeg håber altså virkelig, I nød part 1 i går. Og hvis I ikke har set det endnu, så er der link både ned i beskrivelsen og lige her på skærmen. Så yes, nu kommer altså part 2 ud, og jeg skal lige sige, jeg ved ikke helt endnu. Jeg har ikke redigeret det helt færdigt endnu, men det kan godt være i videoen, at jeg siger et eller andet med, det smager så dårligt eller sådan noget. Det var fordi, vi lavede faktisk en Bean Boozle Challenge lige inden. Men den Bean Boozle Challenge, den kommer altså i en helt separat video, som jeg laver i løbet af den her uge. Så det er derfor, hvis jeg lige pludselig siger et eller andet med, at det smager dårligt, som jeg sagde eller sådan noget. Og I så tænker, hvad fanden er det, jeg snakker om? Så er det fordi, vi har lavet Bean Boozle Challenge lige inden, at jeg optager det her stykke her. Og det, som sagt, kommer ud i en ny video, så ja, bare lige så jeg ved det i hvert fald, men ja, er det den, der er ikke rigtig at se, at nyd den! Kan I ikke lave en FIFA-video? Hvad laver I det, hvis? Vi spiller FIFA. Yes, det var sådan set det. Det er spørgsmålet. This is great banter! Cinnamon Challenge. Vi havde altså ikke noget kanel, så i stedet for har vi altså nøjes med noget kakaopulver. Kakaodrik ting, så ja, jeg ved ikke, om det er for gammelt det her, men det gør det bare endnu sjovere. Så vi har noget kakao pulvers challenge. Første gang du nogensinde ser det her overhovedet. 3, 2, 1, go! jeg tror jeg har det. Kakao smager elendigt. Did it, Reddit? Hvorfor rager du altid, når du spiller FIFA? Det er sjovt, fordi der er folk, der spørger mig, hvorfor jeg ikke... Der er bare nogle gange, hvor jeg ikke laver live commentary. Det er derfor. Fordi jeg rager alt for meget, og når jeg så rager alt for meget, og lægger en video af, hvad jeg rager, så disliker folk og siger, at du skal ikke rage. Men I vil have mig til at lave live commentary. Men I vil komme til at rage. Problemet er bare, at jeg er meget tolerant menneske. Jeg finder mig i rigtig mange ting, men lige snart jeg taber i spil, Det får mig så hårdt, virkelig. Altså, jeg kan ikke lide at tage i spil, virkelig, jeg hader det. Det er det værste nogensinde, så når jeg taber i spil, bliver jeg rigtig sur, og det er derfor, jeg rager så meget. Og det går desværre ud over også nogle controller. Jeg har ødelagt mange controller igennem min tid, så ja. Rigtig meget. Desværre. Har du tænkt dig at lave en RTG, hvor du starter helt uden coins, og kun starter team? Det kunne være sjovt at prøve, problemet er bare, at det er sådan en serie. Altså, når jeg laver serier, så tænker jeg altid, hvordan ender den her serie? Det gør for eksempel med Pato. Altså Pato-serien ender, når jeg har et fuldt guldhold rundt omkring ham. Så det er sådan lidt, jeg tænker, hvordan skal jeg kunne ende sådan en serie, når jeg når i Division 1? Selvfølgelig, det vil være oplagt, men det er bare sådan lidt, det tager sgu for lang tid. Så vil jeg hellere have sådan en korte serie, der kører over et par måneder. Og når så den er slut, så starter jeg på ny. I stedet for sådan en RTG, hvor jeg skal komme helt til Division 1, hvor det kan tage mig hele året. Så det er derfor, at det har jeg måske ikke tænkt mig at lave. Hvem vil du af med? Din lillebror eller Kruse FIFA? What the fuck, man? Til Lukas. Hvordan har du det med, at din storebror ruller penge ind i tipsbladet? Don't know. Citat Lukas 2015. Til Krause-konen. Hvad kører du i? Lamborghini eller Porsche? Jeg kører din mors fisse! Okay, det var faktisk utroligt dårligt, den der. Vi tager den med, fordi why the fuck not? Hvem er bedst til at stå på hænder? Nailed it. Du er en god YouTuber. Fortsæt med det. Godt nok ikke et spørgsmål, men jeg tog den stadig med, fordi why the fuck not. Tusind tak for din support. Glad for det. Tak skal du have. Hvem er den bedste, I har fået i en pakke i FIFA? Hvis du tænker på alle FIFA overhovedet i FIFA 16, det ved jeg ikke engang. Jeg ved ikke engang, hvem den bedste, jeg har fået i FIFA 16 her. FIFA 15 og FIFA 14, der havde jeg packlock. Ja, det havde jeg faktisk mega meget packlock i FIFA 14. Jeg, der har fulgt mig siden FIFA 14, I ved, hvor sygt jeg packlock var i FIFA 14.
Min video med pakåbning er ikke kommet ud endnu, men jeg har video med det, hvor jeg får sell out. Ja, Lukas han fik faktisk Sorare sin pakke i 4.15. Det er nok hans bedste nogensinde. Og jeg fik Bailey. Sammen med en form. Ja, du fik også en form i samme pakke. Gjorde du ikke? Nej, det gjorde du ikke. Det gjorde du faktisk ikke. Samme pakke. Ja, samme pakke. Og jeg fik i FIFA 14 fik jeg Gareth Bale, som gik for hvad 900.000 på det tidspunkt sådan noget. Fuldstændig sindssygt. Ja. Ja. Hvilket hold holder I med fra Fyn? Hvilken hold er der i Fyn? Der er OB. OB. Vi bor faktisk i Odense. Vi bor sådan vi cykler op på Odense Stadion på sådan 20 minutter eller sådan noget, så yes, det må selvfølgelig være OB. Ja. OB. Ja. Er du glad for din PS4, Lukas? Det magter jeg allerede. Mark, det skal jeg lige sige, når det er dig, så ved jeg sgu ikke helt rigtigt, men ja. Ja. Det er godt du spørger. Ja. Hvorfor skal du være en gønt? Han har solgt sin PlayStation 4 til dig for underpris. Ja. Og så har du en kont. Og? Hvor skal du hen med det? Sig lige tak. Tak. Mark. Lord Mook. Mark. Yes. Tusind tak, Mark. Dejligt, at du gider hjælp med din lillebror, så han ikke helt skal spørge ham om at låne min fucking PlayStation. Men helt seriøst, tak, Mark. Han er faktisk rigtig glad for den. Så, yes. Savner I Dale? Altså, Dale han blev træner for Esbjerg. Dahl, han blev træner for SV. Det var ikke dem. For jer, der ikke ved, hvem Dahl er, det er altså Dahl FIFA Gaming. Og Dahl FIFA Gaming, nej, Armin, vi savner ham ikke. Og det er jeg sikker på, at du heller ikke gør. Det er meget, jeg ved ikke, hvem han er. Nej, men Dahl FIFA Gaming, det var sådan en, han var sgu lidt en kont. Undskyld, jeg siger det. Han var fint nok, troede jeg til at starte med, men han var sådan en, der nakkede alle vores idéer. Specielt Armins idéer, faktisk, så ja. Så gik vi lidt imod ham, og så stoppede han sin YouTube-kanal. Og solgte sin lille gas, og så hurtigt kan det gå jo. Hvad ville du gøre, hvis din eks ringede og spurgte, om I skulle komme sammen igen? Til Lukas. Hvad kan du lige lave, når du keder dig? Spille PlayStation eller tjekke demo ud. Ja, det er forskelligt. Lukas han sidder på Tinder hver dag. Nej, undskyld, hot or not. Yeah. Han kan ikke argumentere mod det jo. Yes, det var så det for den her Q&A her. Vi har faktisk svaret på næsten alle spørgsmål. Der var mange spørgsmål. Sikkert der er nogle af jer der ikke har svaret på spørgsmål selvfølgelig. Det er jeg ked af. Vi svarer på så mange som I kunne. Videoen er nok blevet rimelig lang. Så vi fik svaret på så mange vi kunne. Og der var mange af jer der har spurgt de samme spørgsmål. Så der er sikkert nogle af jer der sidder og tænker mit spørgsmål kan I ikke med. Men svar roligt, altså vi har jo svaret på en anden der stillede det samme spørgsmål. Så bare så ved det. Men jeg er da ikke vi svarer på jeres spørgsmål. Det er jeg ked af selvfølgelig. Men I må stille dem en gang næste gang. Når vi laver Q&A igen. Nummer 2. Så kan jeg svare på den. På dem. Okay, så yes. Det var så sådan den her Q&A her. Den her video her. Så yes, Lukas. Han har en YouTube-kanal, I kan tjekke ud, så der ligger til ned i beskrivelsen. Fuldstændig fantastiske videoer. Han har en video med 5 dislikes og 0 likes. Ja, så skal jeg også lige sige, at der kommer nogle gamer-videoer. Der er ikke nogen, der giver en fuck for det der, Lukas. Vi giver ikke en fuck. Snart, jeg lige får det med en fuck. Vi giver stadig ikke en fuck. Vi giver faktisk overhovedet ikke en fuck. Hvad? Men jeg er verdens bedste YouTuber. Det er der ingen tvivl om. Sig det bare. Bra. Yes, men ja. I kan tjekke den ud, fik jeg sagt det. I kan tjekke den ud ned i beskrivelsen, hvis det er. Men yes. Så der kan jeg sige, at tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk at like og subscribe mest på min kanal. Okay, du ser ikke min video, hvis du ikke ved, hvordan min outro er. Like YouTube, hvis I nyder den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses. Ses. Måske.